Hej alle sammen. Hej. Ja, så det jeg viser i år, det er så et nedklippet foredrag fra Martinus 75 års fødselsdag. Altså optaget i 1965. Og der er også et andet foredrag det år, jeg lige lyttede til for nylig. Hvor Martinus han talte meget om sin sag og hvordan den skal køre fremover og hvilke tanker han har gjort sig og så der siger han også noget ret interessant. Altså han siger jo, han kommer meget ind på det her med at vi er ikke nogen forening, vi er ikke nogen, altså det er ikke nogen sekt, det er ikke nogen, altså her kan der ikke nogen blive meldt ind, og der er heller ikke nogen der kan blive vist ud. Og Så kom jeg bare sådan til at tænke på nogle af de ting, der ellers har foregået i løbet af året. Og nu stod jeg her sidste år også og lige var kommet på den idé at give den her årets møller til en person, der havde gjort meget for sagen. Altså jeg ville gerne i Mogens Møllers ånd, giv den her bog videre til en person, som fortjener sådan en taknemmelighed, ikke? Nu var det jo egentlig planen, at Jan skulle stå her og give den videre, men det var han ikke lige sådan så meget på, fordi at altså, så må jeg jo gøre det selv igen. Men nu havde jeg egentlig tænkt mig at stå og fyre en masse sjov af. Omkring hvem der skulle have den pris. Vil jeg bare gøre det kort. Og så vil jeg sige, at det er en person, som ikke er med på nogen unoder. Ingrid Holt, kom herop. Og fik ideen med, at jeg blev nødt til at informere om det her og fjerne uvidenheden, så skete det mærkeligt, at mens jeg stod og sagde, hvor ringer jeg ringet til? Jan har sagt, at jeg bliver nødt til at fortælle om det over i Odense. Og så pludselig så ringede det på døren, og så kom Jan, og så kom Torsten forbi. Det var et helt tilfælde, og jeg stod så nærmest og viftede med de her breve, jeg havde fundet. Og så sagde Torsten, vil du virkelig lave? Vil du fremstille det? Og sagde jeg, det, nu har jeg tænkt mig at gøre det. Så kommer jeg og optager det, sagde han så. Og det er derfor, I har det på video. Det var rent tilfælde. Så du skal have den halve. Du får lov til at læse. Og jeg har en følelse af, at jeg ikke er lige ved at blive død nu. Og jeg har en følelse af, at jeg ikke er lige ved at blive død nu. Og jeg har en følelse af, at jeg ikke er lige ved at blive død nu. Jeg må lade mine ting færdigt. Der er jo ikke så lidt tilbage. Der er jo for det første 2 meter symbolbogen. Og når den er lært, så regner jeg med, at der skal skrives et manuskript til en film, hvor hele alle sagens analyser, de spil skulle dannes til,
så vi kan ses på et par timer, der kan man se hele verdensbilledets struktur på en sådan måde, at man vist for almenheden, så de kan få en fornemmelse af, hvad det er, det drejer sig om. De kan få dem til at se, at man virkelig skal være god. Jeg regner med, at sådan en film kan laves, og jeg regner også med at få styrket kraften til at kunne danne det manuskript. Så må jo disse dagfolk føre det videre. Og så hvad det så ellers kan være tilbage, det er jeg jo også gerne, men det er ikke færdigt skulle have været. Og så kan jeg jo kun igen sige tak. Men tak, det er efter lige et ord, så får en to ud, så siger man også tak. Så det udtrykker jo slet ikke det, jeg føler. Men jeg kan jo sige dem, at uden deres kærlighed, uden at der var mennesker, der har hjulpet at støtte sagen og arbejdet for sagen og været til hjælp, så ville det jo den slet ikke være ført frem til den anden. Men nu er på en vokse, den jo, der er jo en masse mennesker, der er inde og se hjælp til og støtte, og det er jo i kraft af denne hjælp og støtte, at sagen har kunnet vokse og blive til det, den er i dag. Nu er det jo meningen med denne sag, at den skal få menneskene til at forstå tilværelsen. Så de ikke på grund her i daglige livet, og ikke ved, hvad det er, de ser. De må jo lære at forstå, at Gud taler til dem både for ovne, for ledende, for mennesker, for dyr og planter. Man kan til at leve i en sådan samvær med Gud, der er næsten stærkere, end en mand kan leve sammen med sin næste. For mit eget vedkommende taler jeg med Gud hele tiden. Jeg ser godt nok mine venner, bekendte og mennesker frem, men jeg føler guddommen igennem dem. Og jeg beder til Gud mange gange om dagen, og ikke fordi jeg føler mig sådan bange og så videre, men fordi at jeg føler denne kontakt, den du lever det. Og jeg har sagt til alle de mennesker, der er kommet til mig gennem årene, og så trøst i deres depression, og så spørger jeg dem, de beder ikke til Gud. Nej, Gud, for det, jeg kan ikke engang bede faden bort, siger de så. Men det behøver de heller ikke at bede faden bort, men de kan da bede om det, som der trykker dem. Og det gør ikke noget, at de ikke tror på det. De skal bede alligevel, så vil de opdage noget. For Gud er ikke så smålig, at han vil forlange, at de skal tro. Det er ikke tro, det er ikke noget, man kan. Altså, enten har man denne evne, eller også har man ikke denne evne. Men derfor kan man godt bede alligevel. Så kan de skyldstændende jo se, at hvad man trænger til, og man ønsker hjælp osv. Og ved at bede, stadigvæk og ikke blive træt, så vil man komme til at opdage, at man ikke er alene i verden. Man hele tiden er omgivet af hjælp og kraft. Det mærker hele tiden hjælp og støtte og kraft. Det er alle svære situationer, så det bliver aldrig føle man med lidt primeret eller tykker ned i mismod og så videre. Men hele tiden kan føle en glæde ved at være til. Menneskerne kender ikke rigtig til den vældige magiske kraft, der ligger i bønden. De skal bare vente lidt og gøre det, og de skal gøre det, selvom de ikke tror på det, for så vil de komme til at opdage, at det netop er en kraft. Det er den største magi, der eksisterer, og med den kan man virkelig få hjælp til at komme igennem disse ting, der så, det synes at være så svære. Og det er altså så min mission, og det mål Gud har med denne mission, er jo netop det, der fører menneskerne frem til en forståelse af det dejlige. Og det, der i særlig grad skal børs åbenbares igennem min mission. Og min analyse er jo det, at det er mørket, man må komme til at lære at forstå, at det også er Guds kærlighed. At mørket ikke er noget, der er udrundet fra en djævlig væsen. Ja, vi kan jo se på enhver krig, der opstår. Vi har oplevet to store verdenskrige, og disse har opført en kolossal masse af invalider. Nå, den sidste krig har også været kolossalt pinefuldt for alle de mange mennesker, der måtte lide og vandsmægtige koncentrationslejre. Hvad betyder nu det? Det ser forfærdeligt ud, men det betyder, at de mennesker, der har været i denne lidelsestilstand, og i overbevis har været invalider og har ødelagt, gået helt ødelagt organister, når de fødes igen her på jorden, så har de en uvillig mod krig, uvillig mod smerte og brutalitet osv. Det er jo det ændrede noget i deres bevidsthed, fra de imod det humane, altså imod det næste kærlige.
Og det vil altså sige, at der er lige blevet til forerne. En pæk siger, han stiller ved sin højre side. Og hver eneste gang, der således har været en krig, og der har været naturkatastrofer, også som mennesker kan blive invalider, og der har været sygdomme, hvor mennesker også kan blive invalider. Disse væsener, når de så fødes igen, så har de på en levende antipati imod antidemokrati, så de er arbejdet frem for lyset. Og det er disse mennesker, der er modtagelige for de kosmiske analyser. Det er disse mennesker, der ønsker, at vi vil ske. Det er disse mennesker, der føler, at det kan ikke være rigtigt, at verden skal være sådan, at den skal være under sådan et forhold. Den må være et målmænd. Og efterhånden, som denne gruppe af forerne vokser, og bliver i flertal i verden, så vil den verden begynde at ændres. Så vil den begynde at skabe nye love og skabe nye forhold, som der vil så føre hver menneske i fremtiden med dammen i tilværelse. Men I nu er bogvilde i flertal, men de vil altså alle sammen også blive ført igennem krige og igennem lidelse. Derfor må vi vente, at der kommer flere krige. Og så er der også endelig det vilde, at mørkets epoke udgør kun en sjæse del af hele spiralområdet. Det vil altså sige, at dyrehed er kun en ganske lille bitte felt, mørkt er en lille bitte felt, mens der er ved at gennemgå det lille bitte felt i smerte og lidelse, der er det en vældig stor indvielse til at leve i milliarder år i en lysets epoke, i de højeste verdener og i åndelig tilstand, hvor man ikke skal være i tunge fysiske tilstande, tunge fysiske organismer, men kan leve på en sådan måde, at det man siger, når man taler, så sker det, når man byder, så står det der. Og der skal man ikke rejse med flyvemaskiner, eller man skal med tog eller hjemmebane, men der er det, man tænker, og der, hvor man tænker sig hen, der er man på stedet. Og denne tilværelsesform er så lysende, selv den menneskelige fantasi-evne kan ikke nok til at forklare, hvor uddommende vioner den er, men den er så bare det, at det er en altså kulminerende glædeszone, hvor alle så lever og elsker hinanden. Det er jo netop alt i Guds billede. Og det er altså det, der analyserne skal lære menneskene. Og ved at studere analyserne, og de virkelig begynder at forstå, så kan de ikke arbejde med det ret længe, inden de opdager, at de er vokset. De er kommet bort fra det sted, hvor de stod. Og ved at læse i analyser, bliver de omgivet af en meget mere guddommelig atmosfære, og så ledes af deres bønner, deres henvendelse til forsynet, bliver meget, meget lettere at gennemføre. Og det bliver også samtidig med, at de er mere og mere kommet ind i det, så vil de opdage, at det, der før var stor modgang, det, de synes, det var så svært og uoverkommet, de vil opdage, at det er for rene bagateller, for en ny bagateller, og overvinde det mørket. Og det kan jo kun gøre det, at de bliver jo længere jo mere glade ved at være til. Og det er jo også det. Det er jo meningen, at vi alle sammen skal søge ligesom solen og være til glæde og velsignelse. Det, der i særlig grad drejer sig om, det er ikke det med vores venner. Den kan vi sagtens holde af, dem der er gode ved os. Men det er dem, der ikke kan lide os, der er, at vi har noget arbejdsfelt, og det er det analyse, der skal hjælpe dem til. Og når jeg nu siger disse ting, så er det fordi, at det er den måde, at jeg synes, at jeg så kan takke dem på ved, at det er hele mit livs lyst at fortsætte med at skabe mere og mere undervisninger og mere og mere, eller flere og flere nye analyser. Og dermed vil jeg så sige dem rigtig mange tak, fordi de er kommet til stede her og lader mig føle deres nære, deres kærlige og varme for mit arbejde. Og det giver os overordentligt stor lyst og interesse og livskraft til at fortsætte. Tak for det. Tak til Torsten for en fantastisk film. Fantastisk sammenklip. Og hvem mere? Og Ingemann. Og hvem har lavet det? Nå, det, jeg kan ikke se forskel i de her tvillinger. De er enægget tvillinger. Jeg tror, at du hedder Thomas. Men Torsten takker og dem, der har hjulpet ham med den her film. Fantastisk. Og så er der en times, så er der pause indtil kvart over. Og så nu er der lavkagepause og te og kaffe, ikke?